Karsten Eskelund. Hej! Hvad fanden sker der for grydelapper? Prøv at høre, hvis der er hul i din gryde, så køb en ny gryde, mand! Livet er sgu da for kort til at sidde med sådan en Eva Trio ned i en balje vand og se, hvor der kommer bobler op. Blevet 34 år gammel. Så det er svært at finde på ting at ønske sig. Efterhånden. Min sidste fødselsdag, min mor sagde, hvad ønsker du dig? Jeg fik sgu sagt, en kikkert. Der er sgu nogle gange, hvor jeg tænker, gud ved, hvad der sker 600-800 meter den vej. Og jeg er også lidt doven af natur. Det er meget rart, livet. Jeg bliver her. Og jeg ved ikke, om jeg udtalte det forkert, eller om det var min mor, der begyndte at blive lidt tunghør. Men hun hørte det sgu som en kikært. Tusind tak, mor. Så vil jeg da fluks gå i gang med at lave mig en overskuelig portion hummus. Så 34, det er også derfor, at jeg må undskylde til de unge mennesker her, 17-18 år gamle. Jeg kan jo ikke sige noget, I kan bruge til en skid. Jeg er dobbelt så gammel, jeg aner ikke noget om jer. Mødes I stadig nogle stykker og laver ting i papmaché? Er det det nye? Og så kan jeg heller ikke underholde unge mennesker, fordi, lad os være helt ærlige, deres hjerner fungerer jo ikke optimalt. Og det er ikke for at svine jer til, det kommer til at ske, men man har jo bare 2 hjernehalvdele, og jeg er så ikke begyndt at arbejde sammen. Groft sagt, man har en, der styrer fornuft, og en, der styrer impulser. Så unge mennesker har en halvdel, der siger, vi skal se Paradise Hotel, og så siger den anden halvdel, ja! Yeah! Ja, mand! Det skal vi! Men når man er 30'erne, så er det hele blevet lidt mere sofistikeret, ligesom, ikke? Man er bare lidt klogere. Har man en hjernehalvdel, der siger, vi skal se Paradise Hotel, så siger den anden halvdel, ja! Men med en ironisk distance. For så ser jeg det ikke rigtigt. Ved I, hvem jeg ikke kan døje? Indianere. Særligt dem, der ikke mestrer selv den mest grundlæggende grammatik. Mig er indianer. Nej. Jeg er indianer. De gør det også i kogebøger. Der kan de heller ikke finde ud af det. Mig smel. Nej. Mit mel. Mig landkalender. Det må du selv ligge overhovedet med. En, jeg godt kan lide, det er min kæreste. Og det er fandme skræmmende, hvor godt hun kender mig. Vi har været sammen 5 år, og jeg blev rystet for noget tid siden. Hun stod ude på toilettet og smukkeserede sig. Jeg sidder inde i fjernsynet. Eller... Der sad jeg. Måske så I mig, det var midt i pandertanter, hvor jeg lige fik møvet mig ind der. Jeg sidder inde i stuen og ser fjernsyn. Og så siger hun til mig, sidder du og piller næse? Så siger jeg, ja. Hvordan vidste du det? Det kunne jeg høre på dit åndedræt. Ej, det er jo ikke i orden. Jeg ved ikke, om jeg bliver særlig befippet, hvis der er noget godt under opsejling. Men der er lavet meget stand-up om mænd og kvinder, og jeg skal ikke lave mere af det, fordi jeg har sgu lagt mærke til, at der er eddermame også forskel på mænd og ugler. Ja, mænd, de kan godt lide at gå ud og få nogle bajer med drengene, og ugler, de har bare kørt hovedet hele vejen rundt. Og mænd, de sørger for porno, når kæresten ikke kigger, og så kan de ikke huske hendes fødselsdag. Og ugler, det der med hovedet. Og mænd,
De spiser rødt kød og laver armbøjninger på knoerne. Og uler, de signalerer nogle gange, at der ligger en boghandel lige nedenunder. Er det for politisk? En hjort, og en hare, og en fasan, og en rybe kommer ind på en bar. Så siger bartenderen, vildt,